Sidste år søgte over 6.000 asyl i Europa, 387 af dem i Danmark. TV-avisen har mødt Mohammed Hassan i havnebyen Patras i Grækenland. Efter en lang og farefuld rejse fra Afghanistan til Grækenland, bor Mohammed Hassan nu her i Olivenlunde. Han fortæller, at han er 15 år, og at han selv har været med til at tjene penge til sin rejse. Drengene her er alle sammen fra Afghanistan, og de historier, de fortæller os, er ens. De er på jagt efter en bedre fremtid, sendt afsted af deres familier. Arif siger, at han er 15 år og har været på flugt i 1 år.